Hej med jer, jeg hedder Lene og er konditor hos Dr. Oetker. Cute Carp viser nu, hvordan hun laver rigtig lækre muffins med sorte karamel fra Dr. Oetker. Så skynd dig at se med her. Skynd dig ud i køkkenet og kig på hun præger. Jeg er også blevet udfordret af Dr. Oetker til at prøve deres nye muffincenter, som er en flydende saltkaramel. Den findes også i nogle andre varianter, men jeg kan jo ikke holde mig fra saltkaramel, hvis det er en mulighed. Den er simpelthen til at fylde ind i nogle lækre muffins, så det skal jeg lige give mig i kast med. Jeg har bagt nogle muffins på forhånd. Jeg har sådan en opskrift, jeg altid kommer tilbage til, med en lille smule marcipan, så de bliver ekstra sådan saftige. Så det er den, vi ligesom skal til at fylde med saltkaramel. Den her saltkaramel, den er så nem at arbejde med, fordi den har sådan en lille dims, som du faktisk stikker ned i en muffin. Sådan her. Og så kan du bare fylde. Jeg har lavet en frosting, der lige skal ovenpå de her cupcakes. Den er lavet med en masse flødeost og noget smør og noget lime. Og så bruger jeg en stjernetyl til ligesom at lave fine toppe med. Jeg tænker, at de her små muffins, de skal lige toppes med en lille smule sådan lakridsgranulat, der giver lidt knas og lidt god kontrast til den der saltkaramel og den søde bund. Sådan der. Og som sådan en helt afslutning, så sætter vi lige et fint jordbær på toppen. Og vi skal jo lige se, hvor fint den er blevet indeni med det her muffinfiller. Det er lige til at sætte tænderne i. Cute Carps har valgt at pynte sin kage med jordbær, og det er rigtig fint. Jeg vil lige vise et lille tip til, hvordan man kan få lidt mere ud af sit jordbær. Du tager dit jordbær og skærer det halvt over. Så skærer du halvt ned i dit jordbær. Og så laver du ligesom en lille vifte, som du kan lægge oven på din kage. Et andet fif, jeg også godt lige vil dele med jer, det er, at man kan lave sit eget grønne drys til at pynte sine kager. Man tager nogle hasselflager, som man kommer grøn konditorfarve i, og en lille bitte smule vand, bare et par dråber vand. Så tager man det ud på bagepapir, ind i sin ovn ved 200 grader. Og så lader man det tørre derinde. Det må ikke blive brændt, men når man sådan fornemmer, at efter 4-5 minutter, så tager man det ud, lader det stå og tørre. Og efter det, så har man de rigtig lækre hasselnødflager, som man tager ud her. Man kan bruge, jeg har en rullepind, men man kan også bruge en kagerulle. Og så sørger man for, at man simpelthen kører, så nødderne bliver meget, meget fine. Og så får man noget rigtig fint drys. Det her kan man lave på forhånd, og så kan man med fordel have det i køleskab i en lukket bøtte. Og så tager man det frem hver gang man laver kager, og vi laver kager hele tiden, så har man lige lidt til at piffe sin kage med. Det kunne blandt andet være oven på sin jordbær. Sådan der.